så blev det mandag igen, og det er tid til madpakke til min kæreste og til min bonusdatter. Min kæreste skal på arbejde her i nat, altså natten til mandag. Og min bonusdatter skal selvfølgelig i skole her i morgen. Som I kan se, så har de begge to fået sådan nogle frikadelleboller med, som jeg har bagt. Jeg vil lægge en opskrift op her i den nærmeste fremtid på, hvordan jeg lavede dem. Og så har de fået begge to en lille liner med noget ketchup i. Så har min bonusdatter fået sådan en frugtsnack med banan, mango og appelsin. En frugtstang. En lille småkage og nogle kokoschips. Ligger der her i bunden. Og nogle grøntsagsstænger, der er gulerødder, sludder, ikke gulerødder, der er agurk og peberfrugt. Min kæreste har også fået de her frikadelleboller. Så har han også fået nogle småkager. Han har fået en frugtstang med kanel og æble. Noget ketchup. Og også nogle grøntsagsstænger. Så det er, hvad de får på madpakke her. Natten til mandag og mandag i skolen. Så vi ses til tirsdagens madpakke. Så blev det tid til tirsdagens madpakke. De får lidt en genganger fra i går af, men også nogle nye ting. Victoria får en hvidløsbrød, hvor der er ost ovenpå. En frikadellebolle med noget ketchup. Så får hun sådan en smoothie-agtig noget med fersken banan og en frugtstang. Nogle agurker. Nogle gulerødder og noget peberfrugt. Min kæreste får nogle gulerødder, nogle peberfrugt, agurk. Han får også en hvidløgsbrødbolle. Og så, hvad hedder det, frikadellebolle med noget ketchup. Så det er deres madpakke til tirsdag eller natten til tirsdag. Ses i morgen til onsdagens madpakke. Hej og velkommen til onsdagens madpakke. Victoria, hun får to frikadelleboller med noget ketchup, en ostehaps, en frugtstang med jordbær, noget mango og nogle udskårne grøntsager. Så det er en simpel madpakke, men lækker, og det er ting, hun kan lide. Vi ses i morgen til torsdagens madpakke. Hej og velkommen til torsdagens madpakke. Det er en ekstremt kedelig madpakke, men Victoria har levnet sine grøntsager her de sidste par gange. Og det er meget vigtigt for mig, at hun får dem spist, fordi de mætter i længden på grund af de fibre, de indeholder. Blandt andet gulerødderne og peberfrugten. Agurken er sådan mest mere for smags skyld. Så derfor så er det en kedelig madpakke, fordi hun vælger at spise sin ostehaps og sin finstænger og sin frugt ellers. Og det er ikke fordi jeg ønsker at straffe hende, men det er for at vise hende, at det er så vigtigt, at hun får spist sin grøntsager. Så hun får to rugbrødsmadder, en med kødpølse og en med leverpostej og syltede agurker. En ostehaps og så sin grøntsager. Og så når hun kommer hjem, så må hun så få den frugt, som hun plejer at få i skolen. Men det er vigtigt for mig, at hun spiser sin grøntsager. Så den er lidt kedelig her i morgen, og håber selvfølgelig at kunne ændre på det igen. Men ja, det er vigtigt, at hun får sin grøntsager. Jeg ved godt, jeg har sagt det allerede 20 gange, men det er det altså for mig. Vi ses i morgen til fredagens madpakke. Så blev det tid til, eller hej, og så blev det tid til fredagens madpakke. Victoria får en pose sund slik med frysetørret bananer og frysetørret jordbær og nogle kokoschips. Så får hun rugbrødsklap sammen med leverpostej og syltede agurker. Og så får hun klap sammen med noget ketchup og en kylette på noget groft toastbrød, som der er nøglehulsmærket. Hun får en frugtstang, en lillebrødost, noget mango. Og så nogle grøntsager. Hun får nogle tomater og nogle udskåret agurk og gulerod. Og så helt nede i bunden. Det kan man vist, jo, man kan lige ane det der. Der er der noget peberfrugt.
Så det er, hvad Victoria får med i skole i morgen, og så er jeg spændt på, hvad der bliver spist af det. Fordi her de sidste par gange, der er der blevet levnet en del. Men hun har selv ønsket det her, så må vi jo se, hvad det er, der bliver spist. Jeg siger tak for den her uge her, og ønsker jer, eller håber, I har lyst til at abonnere på kanalen, har lyst til at efterlade en kommentar, og tryk synes godt om. I må have en god dag. Hej.